Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Helt op på 12.000 likes, så vil jeg blive rigtig glad. Med min marsvin Bella Donna og min marsvin Bella. Mit marsvin Bella Donna og mit marsvin Perle. Men også med mine kaniner Isabella og Freja. Og så vil jeg også blive rigtig glad, hvis de gør det. Og hvis I endda gør det lige med det samme, når I får tid til det, så bliver jeg rigtig meget glad. Men Per Belladonna, hun gemmer sig stadigvæk under tæppet. Kan vi sådan der?